Thea. Hvad så, er du træt? Træt. Lille Thea. Lille Thea. Hvor er du fin, når du prøver at sove. Det er det, prøver at sove. Mig, Luder. Hvor er du sød. Kom væk fra mit ansigt, inden du får en stor spade op i næsebordet. Du lyder sammen med fræk, men jeg kan dårligt nok forstå, hvad fanden er, du siger, når du Ja, du er bare på det faktisk svans. Hvad siger du? Ja, du er så en fed kæmpe svans. Kan du forstå, hvad hun siger til dig? Nej, du får den største agurk op i røven, hvis du ikke stopper det der nu. Nej, vi kan ikke forstå heksesprog til jer. Jeg er jo ikke, du er bare med sluder. Det siger Chris, da du er. Han siger, at du er en heks. Ja, Chris han er også bare fuld af lort. Han er grå gammel fuld af lort. Passer den nu også ind? Ja. Er du en lille heks til jer? En lille heks, der mumler? Jeg mumler ikke, og jeg har heller ikke nogen heks, for jeg heller ikke nogen vågner, jeg har en stor tid, og jeg har heller ikke en kurs, man kan sove på, hvor så bare lukker jeg. Må jeg lige få den på dansk, tak? Fuck it, da. Ved du hvad, jeg forstår jo ikke noget af det, du siger til mig. Nu står du det! Prøv at hvis du snakker dansk, ikke, så kan du være, at jeg forstår dig. Hvor er du sød til jer. Vil du gerne have lov at sove nu? Ja. Ja. Så får du bare lov til det, men der var Var det et brød eller det igen. ja? Det skulle da være sød, for ellers så gør jeg det bare igen, ikke? Jo. Begge to. Hvor er du fin. Hvor du er sød. Så står du! Genial, mand. Nu slutter jeg. Jeg har respekt for det. Nej, skal jeg blive ved? Fy nok. Din mobil kan fandme ikke filme sådan en der blitzpå, så laver jeg bliver godt ting ind. Okay, hvad sagde du lige der? Lille kære til jer. Pas på, din slærm ikke går i stykker. Gør du sgu ikke til jer. Hun er for køn. Ja, det er godt. Nå, jeg tror, man sådan en gang Ja, mumler du, hva'? Jeg tror, man sådan en grøn heks. Måne, det var. Du er på Facebook og på YouTube. Jeg er på Facebook og YouTube. Jamen, du skal på YouTube, for jeg kan lægge det på Facebook. Jeg skal på YouTube, for jeg kan lægge på Facebook. Hvor er du sød. Hvor er du sød. Nej. Thea. Nu står du der. Klokken er 24. Fucking. Og jeg er anholdt, ja. Du ved ikke engang, hvad klokken er, lille skat. Jo, det gør jeg. Ja, hvis du tjekker din mobil, så ved du det jo godt. Nej, jeg gætter bare, klokken er 01:47. Og jeg er anholdt. Det er fandme længe siden, jeg har sovet nu. Er det længe siden, du har sovet? Okay, lille skat. Godnat. Godnat, Siv.